I dag vil vi kigge på familiespillet King of Tokyo. Det er et spil for 2 til 6 deltagere fra 8 år op efter, og det tager cirka en halv time at spille et spil. Hver spiller er repræsenteret af et monster, og man starter sin tur med at slå med de 6 terninger. På terningerne er der nogle forskellige symboler. Angreb for at angribe, hjerterne for at regenerere liv, og energi for at få energi. Energien bruges til at købe nogle forskellige opgraderingskort, som gør ens monster bedre. Og så er der tallene. Tallene er unik ved, at hvis man får 3 af det samme tal, så får man det antal point, som der står på terningerne. Det vil sige, 3 toer giver 2 point. Den første spiller kan vælge at rykke ind i Tokyo ved et angreb. Efterfølgende så skal de andre spillere slå angreb, for at den første spiller vælger at flytte ud af Tokyo. Når man har slået med sine terninger første gang, har man 2 ekstra rull, så det vil sige, at hvis der er noget af det her, man ikke vil have, så kan man få lov at rulle med terningerne igen, og det kan man så gøre 3 gange. Den spiller, der først når 20 point, han har vundet, og kan derfor kalde sig King of Tokyo.